Okay. Så skal du sige noget. Hej, jeg hedder Elisabeth, og jeg spiller pige i videoen. Hej, jeg hedder Iet, og jeg spiller Jeremy i videoen. Det var fordi, at vores lyd den fuckede lidt på videoen, så vi bliver nødt til at optage i stedet for. Og så må vi, og så griner du der. Nå, vi går ned ad Bankervej lige nu og filmer lidt og sådan. Og ikke nu, for jeg skal også sige noget. Og ja, og så skal vi optage på Brandgårdsskolen. Ja, men det har vi jo. Brandgårdsskolen derovre. Hej. Og jeg hedder Annika, og jeg håber, vi kan lide videoen. Fest på Amager. Ved ikke hvad det var du gjorde, eller hvad det var du sagde, men du ramte mig. Jeg er lige her, lige der hvor hjertet slår. Det fik mig til at sige, hvad fuck er det der foregår. Du er en ener, men det ved du jo godt. Efter kun en nat, ja, så var jeg solgt. Amager-drengen og prinsessen, ligesom en new school, Martin og Victoria. Jeg troede at det skulle blive et eventyr om du og jeg. En pige som dig, til at falde for en knægt som mig. Du kan få mig op, når jeg føler mig nede. Du kan få min skyer til at forsvinde. Pige, du er lige noget for mig. Du kan få det bedste fra min mig. Der findes ingen andre som dig. For du er en ener. For du min, mere end du aner. Men du er en ener, fortjener mere. Du får en af de dersens toploadet fucking rimestræng. Op på Strandvejen, kop med nej. Du faldt et dag, det knægt fra mig på gade. Broke som aldrig før, men du er ligeglad. Amager-drengen og prinsessen, ligesom en new school, Martin og Victoria. Jeg tror at det skulle blive et eventyr om du og jeg. Til at falde for en knægt som